det vigtigste ved en ny webshop? Hvad er det vigtigste ved en ny webshop? Der kan være rigtig mange ting, vi kan kigge ind og sige, er det designet, der er vigtigt? Er det banneret i toppen, der er vigtigt? Er det billederne, der er vigtigt? Hvad er det vigtigste på en ny webshop? Det vigtigste på en ny webshop, det er, at hvis du køber en ny webshop, det er, at du har 100% adgang til alle data, og du kan rette i den og gøre lige præcis, hvad du vil. Du har rettighederne, du kan flytte den fra der, hvor den er hostet i dag. Er det en WordPress WooCommerce, du sidder i, sørg for, at du har adgang til alting, også MySQL-databasen bagved. Du skal have adgang til det hele. Det vigtigste ved at købe en webshop er, at det er dig, der sikrer dig, at du ejer data. Hvis du ikke ejer data i hele webshoppen, så risikerer du at blive bundet op i et abonnement, som du ikke kan slippe ud af, og som vil være alt for dyrt for dig at slippe ud af. Så ja, den er jo ikke meget længere. Hvad er det vigtigste? Det vigtigste er, at du sikrer dig, at du er fuldstændig råderet over hele webshoppen og kan rette i den, som du vil. Hvis den udbyder, du har valgt, ikke vil give dig rettigheder til at rode i websitet, så find en anden